Hej alle sammen, og velkommen her til, jeg kan ikke engang huske, om det er finalebossen, det her Plain Ariani. Er det det? Så kommer der nok en lille intro, hvis det er. Nu vil jeg lige se her, hvad mit dæk er imod hans, hvis man har lyst til at tjekke statistikkerne sådan. Ja, det gør der. Fancy, fancy lille løvemand. Men han er nu også ret farlig. Han er i hvert fald i mega irriterende at spille imod. Ham, den drageting, I så i baggrunden der, han slår sig imod, det er faktisk den ultimative finaleboss, som jeg har store, store problemer med, for at sige det mildt. Men Ariani-dækket, det går ud på life gain. Det er stort set det. Det er et white deck. Og det går ud på, at han, jo mere liv han får, jo bedre bliver han. Han har mange creatures, som scaler efter, hvor meget liv han har. Der er blandt andet en flyer, som han kan få ud, som er en 1-1'er. Men hvis han får over 30 liv, så bliver det en 6-6'er med flying. Og som han lige fik ud der, en 2-2'er, men hver gang han får liv, så får den plus 1, plus 1. Og det kan gå meget, meget hurtigt, når man spiller mod ham. Som I nok kommer til at se, fordi I sagde, han får lige 2 i liv. Det betyder, at først får han 2 i liv, og så bliver det lige pludselig en 3-3'er. Inden jeg overhovedet har nået at få noget som helst ud. Det er altså tredje runde, vi snakker om lige nu. Ouch, ouch. Og det er lige det, om TNT han kan overleve det salg. Det tror jeg ikke, han kan allerede nede på 17. Ja, mere mana, det er fint. Man kan stadig ikke smide noget ud. Det mindste, jeg har, det er... Det kræver 4 mana, og det er kun 2-2, og den er ikke særlig god til at blokere med, den er rigtig god til at angribe med. Men det nytter ikke så meget imod ham. Han stikker ret hurtigt, og kan gøre meget, meget skade meget, meget hurtigt. Og se, 5 i skade allerede. Og hvad så? Og så dine ting koster mindre. Det her, det er ikke en god start. En til af dem! For helvede da! Au. Au, au, det er det ikke godt. Der var den. Nej, det var det ikke. Det var nu får han et liv i hver hans upkeep, så det der, de stiger meget, meget hurtigt. Ja, jeg kan smide den derud, men det er kun 2-2'er. Hvad skal jeg bruge 2-2'er til? Jeg kan selvfølgelig angribe, men ja, jeg kan prøve at holde mig selv i liv. Og så nu er der en 4-4'er, en 3-3'er og en 2-2'er. Det her, det er ikke godt. Det er slet ikke godt. Og som I kan se, jeg har 576 kort i mit dæk, så jeg har endnu ikke været op og rydde op i de nye kort, jeg har fået, og fjernet kort og sådan noget. Optimalt, så vil man kun have 60 kort i ens dæk. Fordi så har man den største chance for at trække det, man skal bruge. Og ja, på den måde. Afhængig af, hvordan man har bygget sit dæk op. Ja, og det her, det er lidt... Det her kan jeg ikke vinde, så vi prøver lige at genstarte, ikke? For det der, det var godt nok noget lort. Og lad os se. Ja, okay. Det var ikke verdens dårligste hånd. 3 mana. Og så kan jeg smide den der og få ekstra mana derud, og så kan jeg få nogle af mine monster ud. Og lad os se, om han får den samme gode start, som han fik sidst. Der var en lille blokker. 0-4, men når han så blokerer med den, så får han 4 i liv. Og i samarbejde med nogle af de kort, han havde før, så er det nok ikke så ringe endda. For at sige det mildt. Lad os se, hvad han får ud i anden runde her. Om jeg kan nå at gøre noget, inden han overrender mig, ligesom han gjorde før. Jeg tror, det er mit andet nederlag, ikke? I kampagnen. Jeg tabte også en gang til den første. Da jeg slet ikke fattede, hvad jeg lavede. Og lad os se, det er ikke så scary det, han er ude lige nu. Ja, det er så lige det, om jeg skal smide ham ud, eller jeg skal få mere mana. Bum bum, lige ved svære valg. Lad os smide en blokker ud. Man ved aldrig, hvad syret enchantment eller sådan et eller andet han har, så han kan gøre mega meget skade lige pludselig. Der er faktisk også et kort i hans stik, der gør, at han vinder, hvis han har over 40 i liv i starten af hans runde. Så den skal man lige være opmærksom på.
at han må helst ikke få over før i liv, for så har han altså et instant win kort i hans dæk. Og hvis han trækker den, så har han vundet. Hvis han er over 40 i liv, færdig arbejde, så er der ikke noget at gøre. Og så hold ham under 40, for guds skyld, hold ham under 40, uanset hvad du gør. Og nu skal jeg bruge noget mana, og nu trækker jeg lige med et af mine total yndlingskort, den der giant ting. Så jeg kan få en helvedes masse mana, så jeg kan få tyndet lidt ud i mit dæk, så jeg kan trække mine elskede creatures, så jeg kan få lov til at slå på ham. Hvad laver du til en ting? Hvorfor angriber du? Nå, jeg vil godt have ham til at ofre nogle af hans monstre, det er det, jeg har gang i. Åh, det gør han faktisk. Whee! Men den var han for 4 i liv. Så jeg ved ikke lige, om det var en god ting eller en dårlig ting, det der. Jeg vil bare godt have ryddet lidt op på over i hans side. Jeg synes, han har lidt for mange monstre ude lige nu. I forhold til, hvad jeg godt kan lide. Jeg har 3 af de der... Jeg kan ikke engang huske, hvad de hedder. Men men jeg kan da smadre den der. Med dem. Hver gang den kommer ud, så kan jeg smadre en enchantment eller en artifact. Og det er lige dem, jeg gør det nu, at jeg er ved at smide min hjerne ud først. Det kan jeg faktisk ikke. Ja, skal lige tjekke. Kan jeg smadre den? Yes, det kan jeg godt. Ud med dig. Og væk med dig. Sådan. Jeg vil se, han får også et i liv for hver creature, der kommer ud på jeg skulle lige sige mappet. Det er ikke Starcraft, det her. Ude i battlezone derude. Så han bliver ved med at stige i liv, og han valgte så ikke at blokere mine 4-5'er. Nå, hvad har du på hånden her, Johnny? Hånden. Okay, så hver gang han kaster en hvid spil, får han også et i liv. Det kan jeg godt leve med, for nu begynder mit dæk snart at blive rimelig hæftig, specielt med ham herude. Hvis ikke han fjerner ham, så kommer jeg til at få meget, meget mana meget, meget hurtigt, og forhåbentlig også trække nogle af de bedste kort, jeg har. Fordi jeg får fjernet alt mana fra mit dæk af. Og nu vælger han så at blokere. Okay, så min dør, men dine 2 dør også. Det kan jeg godt leve med. Men han har stadig næsten dobbelt så meget liv som mig. Men hvis ikke snart han får nogle creatures ud, så bliver han nødt til at lade al den skade gå igennem. Og så kommer det til at gøre mega nas. Og jeg mener mega nas, fordi jeg er et green deck. Jeg er Emma. Eller det er jeg ikke. Problemet med det grønne dæk, det er, at hvis man ikke lige præcis trækker de kort, man skal bruge, så er det meget svært at komme tilbage. Men jeg kan godt lide den nye version af det grønne dæk her, fordi der er ret mange muligheder for at komme tilbage, selvom man ikke lige trækker det, man skal bruge. Det var der ikke i den gamle version, Might & Magic 2012 versionen. Der var man rimelig meget fucked, hvis ikke man trak præcis det rigtige i det grønne dæk. Men nu kan man godt overleve. Ja, og så vælger jeg lige at smadre den der ud. Bare fordi jeg kan. Lær det. Det var en noget bedre runde end den første, den her. Jeg tror ikke... Jo, han har faktisk et... Jeg ved ikke, om det er ham, eller det er Odric, der har noget i hans dæk, hvor han kan smadre alle creatures ude på banen. Der ikke er hans. Og der ikke er white. Desværre har den ikke trample, men jeg kan da smide to... buff min lille giant op her, så han gør 19 i skade nu. Dø, Adjani. 1-1, men jeg behøver ikke spille mod dig igen. Fucking healing lortedæk. Men nu fik jeg da adgang til det. Lad os se, hvem vi skal op imod i næste runde. Bye bye.